Jette. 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 Du skal op nu. Jette. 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 Jette, skat. Du skal op nu. Jette. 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 Er du sulten, Jette? Jette, vil du gerne have noget at spise? Er du sulten? Hvad? Vil du ikke have noget at spise, Jette? Jette? Vil du ikke op og have noget at spise? Hej, du er lige vågnet. Har du sovet godt, Jette? Lille pus, du skal ikke sove videre. Du skal op og have noget at spise. Kom med, min ven, vi skal have noget at spise. Du skal æde som en lille gris. Du skal ikke falde i søvn igen. Hej. Jette. Du er så træt. Ved du hvad? Når du har fået noget at spise, så kan du få lov til at børste tænder. Og så skal far læse dig en godnathistorie. Og så kan du komme i seng. Hvad siger du til Jette? Er det en god idé? Hører du efter? Hvad sker der, hvis jeg giver dig sutten? Falder du så i søvn med det samme? Nej, men du får små øjne. Ej, du skal ikke falde i søvn igen. Jette. Jette, kom. Du skal op nu. Hej. Du gider ikke. Nå, men nu skal du.